Jamen, så er det blevet onsdag, og det er nu den 21. juli. Vi har haft en rigtig, rigtig fin overnatning hernede. Dagens destination nu er den store sø, der hedder Vilden, som ligger som cirka 10 km den retning. Vi kommer til en sluse, og der er varslet rigtig godt vejr i dag. Lige nu blæser det små 3 sekundmeter, og der bliver 21-22 grader. Så det bliver en god dag, og det er det, vi har valgt til. Vi har fået nogle pligter i køkkenet alle sammen, og vi skulle skrives på en liste og skulle ligesom finde ud af, hvordan fungerer det, hvad det fungerer rigtig godt. Vi fik den dejligste kage i går, den dejligste morgenmad i dag. Det bliver en god dag. Vi er klar. I dag har vi fået sejlet på de her 2 timer mere, end vi har på 2 dage næsten. Ingen sluser indtil videre, så det har bare været nogle broer, nogle meget smalle broer, vi skulle igennem. Men det har betydet, at vi har rigtig fået sejlet en del, og om ikke så længe, så skal vi igennem den sidste sluse, det højeste punkt, nemlig 91,8 cm over havets overflade i den sø, der hedder Vikken. Og den sejler vi igennem 2 timer, så kommer vi til Forstad og Carlsborg. Og Carlsborg forventer, at vi finder en havn, hvor vi kan slappe af resten af dagen af i dag. Jamen, jeg tænkte bare lige, at jeg vil give sådan en lille forklaring på nogle af de flag, vi har på båden lige nu, fordi det er der mange, der spørger os om. Så først og fremmest kan I se, at vi har lige nu har vi det svenske gæsteflag oppe, fordi det viser, at vi er gæster her i Sverige. Derudover har vi lige nu et signalflag oppe, fordi vi skal under en bro, så det er broflaget, men det har vi ikke op normalt. Derudover har vi over til højre, eller over på styrbords side, et Goethe-kanalflag oppe, som er sådan en flag, vi har fået, eller sådan en vimpel, vi har fået udleveret her i Sverige, mens vi starter Goethe-kanalen, som viser, at vi har betalt det hele, og alt er okay. Og ude foran i stævnen, der kan I se det ternede røde og hvide flag, det er sådan en hollandsk regionflag, som er fra den region, hvor båden den er bygget, så det er sådan bådens flag. Og så har vi selvfølgelig det danske jagtflag hængende om marken. Så er vi kommet igennem Vilden, som er en af de store søer på vores turné her, eller på vores togt, for at bruge disse ord. Og så kom I kan se her, så er der ikke meget plads hernede. Vi snakker måske 2,5 meter på begge sider, så musikken er skruet ned, og koncentrationen er helt i top. Men solen skinner, og sejlerlivet, det er fedt. Skal jeg synge en rap?
Jamen, så har vi simpelthen været over på et område, der ligger herovre og bade. Og vi har faktisk fået et hav af nye venner. Der var en svensk dreng, og pludselig så var der 10 børn ude, og de stod og vinkede til os alle sammen, da vi kørte. Sejlede gjorde vi faktisk. Det var rigtig dejligt. Det var aftensdukkert, og nu kommer et af højdepunkterne i dag. Det er nemlig, at nu skal vi have dejlig mad, og det glæder vi os til. Så velbekomme herfra. Så er det blevet torsdag den 22. og vi havde jo en fantastisk rejse i går. Vi var på den store Vikensø, hvor der blev badet til den store guldmedalje. Der var jo vanvittigt dybt ude i den sø, og vanvittigt lækkert. Nu har vi ligget her i nat. Det har været fantastisk. Det blæser en lille smule mere. Og jeg hoppede i cykeltøjet faktisk, fordi at nu skal jeg op og hente bilen op i Botar, der hvor den anden bil er. Så nu skal jeg sejle cykle 35 km den vej. Og så 130 km over vinteren over til de andre til Motala. Så det bliver igen en god dag. Følg med. Hvad siger dit ur? Den åbner nu. Vi kører fremad. Ja. Tak for det. Der er for meget fart på. Nej, men jeg tror, jeg må sejle 5 knop her. Nu sejler jeg 4,9. Vi har 4-5 på forhavet ude. Så vi skal have lidt plads, fordi den kommer til at trække i båden inden. Har vi forladt Carlsborg, der ligger her ret agten ud. Vi har kurs direkte mod Motola på den anden side af Vättern. Carlsborg har vi haft en enkelt overnatning i, sådan en hyggelig havneby her til udsejlingen til, eller indsejlingen kan man sige, til Vättern. Nu skal vi så over på den anden side til Motola. Vi regner egentlig ikke med at sejle så meget mere i dag, fordi vi er sådan oppe på 5-6 meter i sekundet, 7 meter i stødene. Og når vi skal igennem de her sluser, hvor der bare kun er 30 cm på hver side, så vil vi helst have lidt mere vindstille, og det kommer i morgen. Så vi tager bare lige Vättern i dag, i et fantastisk vejr, blå. Ja, jeg tror faktisk, jeg kan ikke se en sky på himlen. Og det vil sige, at stolen står lige op der. Fantastisk tur bliver det, med behageligt selskab. Jamen piger, hvad tænker I om, at der lige var 77 meter under kølen lige før? Altså lidt creepy, når vi får at vide, at så er der valer, og så er der alt muligt dernede. Hvad tænker I, Pia? Tænker det samme. Ja, ja. Og så synes Tue også, at vi skal ud og bade, og det tænker vi no. No. Det tænker no. Vi yes til. Yes. Vi kan godt ud og bade. Vil I gerne bade, selvom der er 77 meter? Ja. Ja, så får vi lige de sidste bølger her ind for siden, inden vi kommer ind om pynten her. I byen her, hvor vi skal ligge til. Byen hedder Motala. Men det har været fedt at sejle over søen, synes jeg. Der har været lidt bølger, fordi der har været lidt vind. Og især sådan ferskvand her kan give store bølger, fordi vandet er lettere, fordi der ikke er salt i. Men det har været fint, synes jeg. Vejret har været godt, så vi har bare holdt ud. Og jeg tror, at nogen har været lidt søsyge, men så er det godt, at man kan tage en søsygepille og komme nogenlunde over det. Så det er fedt. We'll be right back.
kom vi til Motula. En hyggelig lille havn. Vi ligger lige midt i Altstadt, altså den gamle bydel. Så vi skal nok lidt på oplevelse her, måske have en ekstra dag, måske hvis det er sådan nødvendigt. Nu ved jeg ikke, men vi skal jo nå Mem eller Stockholm. Så, og det er faktisk den vej lige igennem slusen i morgen, måske i overmorgen. Lad os se, hvor lang tid det bliver. Og det første vi gør, når vi er kommet i havn, det er at bade. Kan du sikre på, at den økse? Så lidt måske. Så bliver det fredag. Men det, jeg ved ikke, hvad der sker for os. Vi er så heldige i år med det fantastiske vejr. Totalt blå himmel her. En fantastisk fredag morgen. Vi ligger i Motala og skal nu ned af Goethe-kanalen her. Vi starter lige bagved, så kan I se, der er kø her fra morgenstunden af den første sluse kl. 9. Og alle vil ind. Vi venter lidt, så der er lidt mere plads. Men vi har en dejlig, fantastisk sejlads foran os i dag. Jeg står her og skal have bilen et stykke, og så mødes med Major lidt længere fremme. Så god tur! Breaking news, fordi det var faktisk sådan, at planen var, at vi skulle gå i land i dag. Vi var faktisk gået fra borde, men man må sgu sige mange ting om at være ombord på en båd. Det er rigtig, rigtig hyggeligt. Så vi har simpelthen valgt at tage en tur til. Og i dag der er det Berg, det ligesom drejer sig om, fordi vi skal til to byer, der hedder Berg. Vi har noget, der hedder Bodensberg. Den rammer vi om 15 km den vej. Og så skal vi til noget, der hedder Berg, som er 30 km. Så det er dagens distance i dag. Vi har passeret Motala, som vi har sovet i, som er en stor by. Det er der, vi har været i nat. Der bor 28.000 i Motala, hvor vi sov i nat. En by, hvor der var gang i den, levende musik. Og det, der er rigtig fedt ved at være sejllivet, masser af liv. Alt er godt. Så også i dag bliver en god dag. Vi glæder os til at fortælle jer endnu mere senere. Så kom vi lige gennem slusetrappen her. 5 sluser på streg. Ikke én gang var vi inde og kysse på væggen med skibet. Selvfølgelig var finterne lidt på, men ikke én eneste gang var skibet inde og kysse nogle af væggene. Det var fantastisk. Pissegodt team, jeg har. De gjorde det alle sammen godt. Alle var fuldt aktive hernede på siderne med tungen lige i munden. Det var en dejlig oplevelse. Hvordan synes du, det var at sluse?
Jeg synes, det var meget sjovt. Det var første gang, jeg stod med, med fortøjringerne og skulle slække og spænde op. Så det synes jeg var lidt specielt. Det var en rigtig, rigtig fed oplevelse. Og det, som jeg synes, der var det fedeste her, det var, at jeg kan godt lide, at vi hele tiden debriefer for at blive bedre og for at lære. Og der kom faktisk det i dag, at der kom en kommando på, at der skulle stoppes omgående. Og alle vidste præcis, hvad man skulle. Og det synes jeg, det giver kæmpe teamfølelse. Og den her med, at det er os, der er sted, og ikke kaptajnen eller noget. Så den tager jeg med mig, og jeg synes, det var så fedt. Flot oplevelse. Glade mennesker. Det er et dejligt liv, det her. Tak fordi I så med. Husk at abonnere og skrive et like. Og ellers så følg os på vores Instagram. Den er my.jr.